I går formiddag var vi sammen om dette med vægt og hvor langt på nat, talen om Jesu hjemkomst. Og vi talte om tegnene og om det, som siger både, at mye kan tyde på, at der ikke er så længe igen, og på den andre siden, der er nogle tegn, som ikke er opfyldt. Der er nogle, vi venter på. Vi nævnte ikke i går det tegn, som hedder Israel. Men der er jo ikke tvivl om, at når du spørger om, når skal Herren komme igen, så skal hverken du eller jeg begynde at regne, for det ligger aldeles i Guds hånd. Og det dummeste, du bruger tid på, det er at prøve at regne ud, når Herren kommer, for han kommer garanteret ikke, når du har beregnet det, det kan jeg love dig. Men på den andre siden, det vi snakkede om i går, det var jo dette med antikrist, som fortsat ikke endegyldigt er trådt frem. Vi har set mange antikrister, også i den nære fortid, men vi venter enda på den sidste, han som på en måde topper listen over dem, som repræsenterer Guds fiendskab i slægten og i verden. Og i den sammenhæng, så nævnte vi også det tegn, at evangeliet skal forkyndes for alle folkeslag. Og vi ser, at i dag, så er evangeliet ved at have nået kloden rundt, og er ved at være forkyndt for alle folkeslag. Men så var det altså dette, som ikke står i Matthæus, der vi var i går, men som står i Romerbrevet 11, at til sidst skal hele Israel blive frelst. Også der venter vi enda, for det ser vi ikke. Også der ser det ud, som om Gud enda har noget, han skal have fuldført i historien, før tiden er for Herrens hjemkomst. Derfor er det nyttigt at stanse fra disse kapitlerne og fra dette tema, Israel i Guds frelsesplan. Og der er to ting, du og jeg skal hente med fra denne bibeltime, som vedgår os. Det ene er dette med Israels frelse, før Herren kommer. Og det andre er, når du stanser for spørgsmålet om Israel i Guds frelsesplan, så møder du en kronglende historie og en kronglende vej. Og så er der mange af os, som oplever, at Herrens vej ikke altid var så enkel. Hverken i vores eget liv eller i vores families liv. Og der kan det ofte blive anfægtende, hvor er du henne? Hvad gør du for noget? Har du glemt mig? I Romerbrevet 8:28 har Paulus et vidunderligt ord, hvor han siger det på den måde: alle ting tjener dem til gode, som elsker Gud. En kronglende vej. Jamen det betyder ikke, at du er glemt. Og det Gud lærer os i Israels historie, det er, vejen blev svært, svært kronglede. Så kronglede, at du kunne tro, at der var ingen vej. Og så afslutter Paulus, vi skal læse nu fra Romerne 11, så afslutter han med at tale om dette, hvor uransagelige hans dommer er, hvor ufattelige hans veje. Jeg likte godt den gamle oversættelsen, som sagde, hvor usporlige hans veje er. Jeg satte på et lille Twin Otter. Jeg havde været i Namsos og prægt i helgen, nu var det søndags kveld, og jeg skulle fly først til Værnes, og fra Værnes videre ned over til Oslo for at komme hjem. Det var en nydelig kveld, det var helt mørkt, det var stjerneklart. Og jeg blev sittende helt forrest i denne lille Twin Otteren, ret bag cockpitten. Og de to unge piloter, som satte der, de havde ladt dørene stå åbne, så jeg kunne se ind og følge med i det, som foregik i cockpit. Vi tog af op under stjernehimlen, og så fløj vi i bullrende mørke ned over mod Værnes. Og jeg tænkte, det er fantastisk. Her sitter vi i mørket, men de har vejen klar. Jeg så på pladsen mellem dem, så lå kartet, og der var vejen indtegnet. Luftvejen, den flyrute, som du følger, når du altså skal fly fra Namsos til Værnes. For os, som ikke kendte til, hvordan dette foregik, så det ud, som om vi bare fløj ud i mørket, og du kunne undre os på, hvor ender vi. Men de havde sine fyr, sine bestemte punkter på landjorden, som de fløj i forhold til. Og så vidste de akkurat, hvor ruta gik, og ganske rigtigt, 25 minutter efter, at vi var gået op fra Namsos, så jeg rullebanen på Værnes, og vi landede trygt og sikkert. Men for mig, så var vejen usporlig. Jeg så bare mørke. Jeg tænkte på det. Det er ofte slik, det er i Israels historie, i din og min historie. Hvor usporlige hans veje er. Og så har du nogen, du beder for. Og så har jeg nogen, jeg beder for. Og du undres på, skal der nogen gange blive noget svar på de bønder? Hvor usporlige hans veje er. Det skal blive spændende en dag, når vi går ind for landing der.
Og vi lander på rullebanen, vær du helt rolig. Og se, hvor mange som lander sammen med os. Også af dem, vi kanskje havde opgivet. Men Gud har hørt bønner. Du som beder for dine barn, dine kære, er i forbøn fra år og til år. Vær tryg. Herren har sine lejer. Men det kan godt være, at de er usporlige for dit og mit øje. Han ser så mye længere. Han kan så mye mere, end det vi er klar over. Og akkurat det skal du tage med dig, også fra denne formiddag. For det siger Israels historie nu om. Vi skal læse fra ordene 11. Vi læser fra vers 22 og udover. Så ser du, at Gud er både god og streng. Streng mod dem, som er faldt, men god mod dig, der som du holder fast på hans godhed. Ellers bliver også du hugget af. Men også de andre skal blive puttet ind, der som de ikke holder fast på sin vantro. For Gud har magt til at putte dem ind igen. Du blev hugget af fra et vildt oliventræ, og mod naturen puttet ind på et godt træ. Hvor mye mere skal ikke da de naturlige grenene kunne blive puttet tilbage på sit eget oliventræ? Jeg vil, at der skal kende til en hemmelighed, søsken, så der ikke skal have for høje tanker om deres selv. En del af Israel er blevet forhærdet, indtil hedningen er kommet ind i fuldt tal. På denne måde skal hele Israel blive frelst, slik det står skrevet. Fra Sion skal redningsmanden komme, han skal tage bort gyldeligheden fra Jakob. Dette er min pagt med dem, når jeg tager bort syndene deres. På grund af evangeliet er de blevet Guds fiende, for at deres skal få frelsen. Men på grund af udvælgelsen er de elsket af Gud for fædrenes skyld. For Gud angrer ikke sine nådegaver og sit kald. Der var engang ulydige mod Gud, men nu har der fået barmhjertighed, fordi de andre var ulydige. På samme måde har de nu været ulydige. Men den barmhjertighed der har fået skal føre til, at også de nu får barmhjertighed. Gud lukket alle ind i ulydigheden for at kunne forbarme sig over alle. Amen. Når du har læst Bibelens første 11 kapitler, så har du mødt det, som teologerne kalder for urhistorien. Grundhistorien. Og det er blevet sagt, der findes ikke et ord i det nye testamente, som ikke er grundlagt på disse første kapitler i første Mosebog. De har en helt grundlæggende funktion i hele det landskab og hele det mægtige kart, som trækkes op for os i den bibelske historie fra første Mosebog og til åbenbaringen 22. Det handler om Gud som skaber. Det handler om menneskets Guds oprør. Det handler om mennesket, som sætter Gud ud af sin virkelighed og indhentes af den samme Gud, både i syndflod og i babelsk forvirring. Ganske karakteristisk så ender urhistorien i kapitel 11 i første Mosebog med slægten, som har samlet sig for at bygge et tårn til himlen. Det selvforgudende menneske, som rejser sig i sit hovmod og skal vise, at vi klarer os uden Gud, vi kan bygge vej til himlen alene. Og så fortæller den gamle historien, den gamle fortællingen, hvordan Gud ser dette og stiger ned og forvirrer menneskenes tungemål, så de ikke skjønner hverandre og ikke bliver i stand til at fuldføre sit forhavne, og i stedet spreds over hele jorden. Og der ender urhistorien. Med en menneskeslægt i mørke og forvirring, splittet, så aldeles modsat af det Gud, han havde planlagt, når han skabte i 1. Mosebog 1 og 2. Synden ødelægger og splitter og forvirrer, og mennesket etterlades i mørket. Hvad gør Gud da? Jo, fortæller den gamle beretning, der vender Gud sig fra denne forvirrede slægt, som vi har omkring i mørket, til ét menneske. Han vender sig til Abraham, eller som han etterhvert bliver kaldt Abraham. Og så kalder han ham fra Ur i Kaldæa, fra Karan oppe i nord, og siger til ham, dra ud fra dit land, fra din slægt, fra din fars hus, til det land, jeg vil vise dig. Jeg vil gøre dig til et stort folk, og i dit navn, jeg vil velsigne dig, og jeg vil velsigne navnet dit, og i dit navn skal alle jordens ætter velsignes. En utrolig begyndelse på noget nyt. Gud vender sig fra de mange til den ene, for gennem den ene og nå de mange. I dig, i din slægt, skal alle jordens slægter velsignes. Og så møder du allerede i 1. Mosebog kapitel 12, vers 3, et perspektiv, som favner hele den slægt,
som nu er splittet over hele jorden, som ikke forstår sig af hverandre, og som er stanset i sit gudhovmodige foretagende, der de ville bygge vej til himlen. Fra de mange til den ene, for gennem den ene og nå de mange. Det er den vidunderlige frelsesplan, allerede 1. Mosebog 12 trækker op for os. Gud er ikke rent for at gå til den ene, men når han går til den ene, til det ubetydelige menneske, så har han de mange i sigte. For gennem den ene er det dem, han vil nå. I din et skal alle jordens slægter velsignes. Det starter med Abraham, Isak og Jakob. Men gennem denne ene, så ønsker Gud at skabe et folk, og han siger det altså til Abraham, jeg vil gøre dig til et stort folk. Og når vi kommer til starten på 2. Mosebok, så møter vi en ny skabelse. For nu skaber Gud ikke jorden og himlen, men gennem Abrahams ætten skaber han nu et folk, et udvalgt folk, som han vil nå folkeslagene med. Jeg ved ikke, om du husker det, men det er veldig interessant, når Israel er kommet frem til Sinai i 2. Mosebok kapitel 19 og 20, så taler Gud til dem gennem Moses, og så siger han, dette skal du sige til Jakobs hus og fortælle til israelitterne. 2. Mosebok 19, vers 3 og 4. Der har set, hvad jeg gjorde med Egypterne, og hvordan jeg løftede der på ørnevinger og bar der hit til mig. Hvis der er adlyd og min røst og holder min pagt, skal der være min dyrebare ejendom frem for alle andre folk, for hele jorden er min. Der skal være et kongerige af præster og et helligt folk for mig. Dette er de ordene, du skal sige til israelitterne. Hvad er det, Gud gør? Gennem den ene Abraham skaber han et folk, for hele jorden er min. Alle folkene tilhører mig. Hvorfor vælger han ud det ene folk, for at de skal være et præstligt folk, et helligt folk, et vidnesbyrd for alle folkeslagene? Allerede er Gud på vej mod de mange. I din et skal alle jordens ætter velsignes. Men for at nå de mange, så vælger han den ene mand, så vælger han det ene folk, for gennem det udvalgte folk, og vitne for folkene, og på den måde nå dem med velsignelsen. Hvorfor vælger han ud Israel? Fordi de er så vældig fromme og snille og gode, og fordi de er så lette at have med at gøre, og fordi han på den måde kan rejse sig et flot vitnesbyrd blandt folkeslagene. Langt derifra. 5. Mosebog kapitel 7, vers 7. Når Herren havde godhed for dere og valgte dere ud, var det ikke fordi dere var større end alle andre folk, for dere er det mindste af alle folkene, men fordi Herren elskede dere og ville holde eden, han havde sværget for deres fædre. Det mindste af folkene. Og jeg havde mere sagt, det gjenstridigste af folkene, det vanskeligste af folkene. Det er Paulus, som siger det i 1. Korinther brev 1, han skriver til menigheden i Korinth, som han har en masse brug med, for der er bare problemer. Bare læs 1. Korinther brev, det ene problem efter det andre. De har grebet og rundt til det meste. Men fortsat er de Guds folk, fortsat er de, hører de Herren til. Og så minder han dem om, hvem de er. Husk, hvordan det var med deres kaldelse, brødre. Ikke mange vise, ikke mange rike, ikke mange store mænd i denne verden. Det, som intet var, udvalgte Gud sig. Når Gud udvælger, så går han altså ikke efter det, som synes. Du husker David. Når Samuel kom til Isais hus, så var Isai sikker på, og Samuel sikker på, at den største, den første, den store, den flotte, ham. Og så kommer de i turorden. Og til sidst så er der bare en igen, og han er ikke til stede heller. Han hentes ind fra marken. Den yngste, ham er det, Gud vil have. For Gud ser ikke efter det, mennesker ser efter. Og så bøjer han sig til det ringeste, til det, som ikke synes at være den. Derfor udvælges Israel. Du er det mindste af alle folkene. Og et af de vanskeligste folk, du har med at gøre. Og så demonstrerer Gud på dette folket, hvem han er. Og læse den gamle testamentlige frelseshistorie. Det er på en måte, undskyld bildet, jeg håber du skjønner pointet. Det er på en måte, som om Gud begynder i sandkassen. Og så realiserer han først i sandkassen det, han vil gøre. Vi får se dette med udfrielsen af Egypt. Vandringen gennem det røde hav, vandringen gennem ørkenen til løftes land. Hvad er det for noget? Det er et forbilde på det Gud er i færd med at gøre i stort i næste omgang.
ikke bare i sandkassen. Men en dag så kommer han og skal frelse folkene, ikke fra farer, men fra Satan, og fra synden, og fra dommen, og fra døden. En dag kommer han og skal føre dem ud, ikke af Egypt, men af syndens trældom, gennem lammets blod. Ikke et uskyldigt dyr i Egypt, men Guds lam, som bærer verdens synd. En dag kommer han for at føre gennem det røde hav, ikke det hav, som Israel vandrer gennem med farer i hælene, men det trængselshav, som Guds folk vandrer gennem på vejen fra frelsens øjeblik og til det nye Jerusalem. Enkeltvis og sammen vandrer vi gennem trængselshavet og venter på det øjeblik, da vi skal sætte føttene på frelsens strandbred på den andre siden, ikke sandt? Johannes åbenbaring kapitel 15. Og trængselshavet viser sig i opfyldelsen at være hele den ørken Israel vandrer igennem frem til løfteslandet, som flyter med mælk og honning. Du og jeg er på vej. Og så har Gud altså i det gamle testamente på en måde ladt alt dette få lov at få en form, som gør, at vi i næste omgang er i stand til at se mønstret, ikke sandt? Og gribe, hvad er det Gud vil? Og hvad er det Gud gør? Israel, det folk, hvor Gud demonstrerer sin frelse, og hvor han samtidig demonstrerer sin dom. For dette folk er en stridig folk, og når Gud har frelst dem, så viser det sig, at de knurrer og er ulydige og går sin egen vej. Og så er det gamle testamente historien om Guds barmhjertighed, om Guds godhed, men også historien om Guds strenghed mod dem, som faldt. Der var et folk, som vandrede ud af Egypt. Der var to, som kom ind i løfteslandet i den generation, Josva og Kaleb. Alle de andre fandt i ørkenen på grund af sin vantro og sin ulydighed. Det var næste generation, som vandrede ind. Det er en streng læsning, og det er en nåde læsning. Gud i sin barmhjertighed og Gud i sin strenghed. Og så oplever Israel foregribende både Guds frelse og Guds dom. Og på en kronglet vej, hvor det flere gange ser ud, som om Gud kommer til kort, han magter ikke at gøre det, han har sat sig for. Det ser ud, som om det hele stopper. Så magter Gud at føre sine planer igen. De vandrer ud af Egypt, de kommer ind i Kanaan. Men i 722 før Kristus, så går Nordriget Israel under. I 586 før Kristus, så går Sørriget og Jerusalem under, og så synes det at være forbi. I 50 år, så ligger landet i ruiner, Jerusalem i ruiner, er templet borte, er folket borte, der er ikke nu igen. Gud klarer du ikke det, du skal? Jo, det gør han. Men Guds vej går altså gennem dom til frelse. Og Israel bliver igen et eksempel. Det er bare gennem død, du og jeg kan gå til liv. Det er bare, at vi går under, at vi kan opstå. Og så får Ezekiel det vidunderlige synet i Ezekiel 37, om alle de tørre ben i dalen, om det folket, som er gået under i Guds dom, og Ezekiel bliver bedt om at puste på dem, og i næste omgang så rejser alle disse knokler sig som et levende folk, og går ud af graven til opstandelse. Israel, som kommer hjem fra Babylon, Herren, som går ud af graven, Gud, som kalder en ny slægt frem af det, som ikke er i Kristus. Israel i Guds frelsesplan, en demonstration af Guds nåde, af Guds mulighed, af Guds trofasthed og af Guds strenghed. Her har du det alt sammen skildret i den gamle pagt, foreløbig og som varsel om det, som skal komme. Og midt i dette, løftene om Messias, løftene om ham, som skal blive den endelige konge, frelseskongen i Israel, og som skal føre Israel til et helt nyt liv og til en helt ny fremtid. Og så står han der en dag, og han siger det til den samaritanske kvinde, frelsen kommer fra jødene. Han, som står der, er jøden Jesus fra Nazaret, født af jødinden Miriam, eller på græsk Maria. Og så kalder han grundstammen i opfyldelsens gudsfolk, som står på skuldrene af den gamle pagts gudsfolk. 12 stykker, naturligvis, for 12-tallet er gudsfolkets tal, 12 Jakobs stammer i den gamle pagt, 12 stammefædre i den nye pagt, Peter, Jakob, Johannes, Levi og så videre. Hele denne flokken, alle er de jøder. Og så bygger han et gudsfolk af disse jødene. På pinsedagen er der 3.000, som lægges til menigheden, og det er jøder. Det er jøder, som udgør grundstammen i den nye pagts gudsfolk, som det var jøder, som var den gamle pagts gudsfolk.
Men nå sker der noe overraskende. På to måter sker det noe overraskende. For når han står der, Messias, så sier Johannes det så uendelig vemodig i Johannes 1,11. Han kom til sitt eget, og hans egne tok ikke imot ham. Men alle dem som tok imot ham, der var noen. Det var ikke helt svart. Selv om flertallet vendte ryggen til ham. Vil også dere gå bort, sier Jesus til de 12. Herre, hvem skulle vi gå til? Du har det evige livs ord. Men da hadde skaren trukket seg. Dette ble for sterkt. Dette kunne vi ikke være med på. Og så er vi i Romerbrevet 9, 10 og 11. Paulus er i ferd med å gi sitt vitnesbyrd til menigheten i Rom om hva han forkynner. Og i endepunktet av den utlegning han gir av evangeliet, så lander han nettopp ved Israel. For han er dypt anfektet apostelen. Hadde ikke Israel fått alle Guds løfter, var ikke de Guds utvalgte folk? Og hva ser han nå? At Israel som folk har vendt Gud ryggen på den måten at de har forkastet hans Messias. Han er allerede i en situasjon der han ser at evangeliet er på full fart fra Israel utover i hedningeverdenen, mens det folk som evangeliet først var gitt til ser ut til å vende ryggen til og si nei takk. Han sliter kraftig. Er Gud ikke trofast? Oppfyller han ikke løftene sine? Dette folk hadde fått Guds løfte i den gamle pakt. Kommer Gud til kort, kan vi ikke stole på ham. Og derfor er Romerne 9, 10 og 11 på mange måter nøkkelkapitlerne i Romerbrevet. For hvis ikke dette er sant, hvis ikke Gud står ved sine løfter til Israel, hvordan kan du og jeg da vite at der er rettferdiggjørelse og frelse i Kristus? Hvis ikke Gud er til å tro på, da henger du og jeg i løse luften med hele vår frelse. Da er det bløff, det vi har satset på. Derfor må Paulus finne svar på dette. Har Guds løfter slått feil? Er Gud ikke i stand til å gjøre det han har sagt? Blir det bare prat? Eller hvordan er dette? Og så er det han legger ut over om hvordan de som ikke søkte evangeliet fikk det, mens de som søkte etter rettferdigheten, de gikk feil, fordi de søkte en egen rettferdighet i stedet for den rettferdighet Gud hadde lagt ferdig i Kristus. Betyr det at Israel og Gud har forkastet sitt folk, hvis du ser kapitel 11, vers 1? Jeg spør så, har Gud forkastet sitt folk? Slett ikke, for også jeg er israelit. Der er et troens folk av jøder, som har tatt imot Messias. Nå ser det ut som om flertallet vender ryggen til, men der er noen som bekjenner Jesus som Messias, og det er tegnet på Guds trofasthet. Og så ser Paulus inn i Guds forunderlige råd, og i Guds forunderlige frelsesplan. Gud ville at Israel skulle ta imot evangeliet. Men når Israel sier nei takk og en gang til er det gjenstridige Guds folk, så står Gud ikke fast. Og så er det han gir oss ned i en vidunderlig hemmelighet her i Romerne 11, som har to sider. Nemlig den hemmelighet, at når Israel forkaster evangeliet, okay, så bruker Gud det til å la hedningene, altså ikke jødene, få evangeliet i stedet. Du og jeg fikk evangeliet, i det Israel vendte ryggen til. Ville Gud at Israel skulle forkaste evangeliet? Nei, slett ikke. Men Gud er altså mægtig til å vende også Israels fiendskap mot sin Messias til noe godt, nemlig hedningenes frelse. Dette at folkeslagene skal få høre, at vi skulle få høre evangeliet. Og så har Gud gitt ham en hemmelighet. Den hemmelighet, at når de som var først tilsyneladende nå blir sist i det de sier nei takk, så er Gud så langt fra færdig med sitt folk, at han tvert imot, når hedningene har fått evangeliet, igjen vender seg til Israel. Og så skal hele Israel bli frelst. Der finnes ett folk i skriften som har løfter om frelse som folk. Det er Israels folk. Ingen andre folkeslag har løfter som folk om at de skal bli frelst. Gud henter seg ut den første grøde fra alle folkeslagene. Han lar evangeliet forkynne over all jorden, og mennesker blir frelst i Norge, i Danmark, i Kina, i Brasil. Men Israel har løfter om dette. Til sist skal hele Israel bli frelst. Da venter en dag for Paulus sin, da Gud skal magte det som for oss ser umuligt ut, og plante inn de grener som ble hugget av det edle oliventræet, slik at de igjen fordeler saften og magen, og blir en del av dette oliventræet, og fordeler Guds frelse. Hvor usporlige hans veier er. 586 før Kristus
så det ud som om vejen var slut. Som om du kom frem til kanten af stupet, og så var der ikke mere. 50 år efter, så kommer de bortførte tilbage fra Babylon, en liten håndfuld, og begynder at bygge Jerusalem, og flere kommer. Og så bygges landet på nyt, og der bliver igen en historie for landet, for Israel i landet, frem til år 735, når jøderne igen fordrives fra Jerusalem på grund af deres forkastelse af Messias. Men i mellemtiden er Messias kommet, og hele vejen fra pinsedag og frem til Jesu hjemkomst, er der jøder, som tror evangeliet. Ofte ikke mange, men nogen er der. For Gud glemmer ikke sine løfter til fædrene. De blev fiender for evangeliets skyld. Gud brugte deres afvisning til at nå os med evangeliet. Men samtidig hele vejen, så står han og spejler far. Efter den fortabte søn kommer han ikke snart. Og en dag får Paulus lov at se det. Så kommer han ned i vejen, og far løber ham i møde og falder ham om halsen og indsætter ham i det barnekår, som han til synlagene havde forkastet. Hvor usporlig hans vejer er, hvor ufattelig hans visdom. Men Gud er mægtig, og det er det, han demonstrerer netop i forhold til Israel. Han er mægtig til at fuldføre sine planer, også når det ser ud som om alt er tabt, og som om her kan ikke ske noget mere. Denne historie er forbi. Jeg fik lov at blive landsstyreleder i Israels missionen i 1987, sommeren 87. Det var en utrolig spændende tid at komme ind i Israels missionen på. For netop i de årene, så skete der noget helt specielt i Israel. Når folket fik lov at komme tilbage og bygge sin egen stat fra 1948, så var der nogen, som bekendte Jesus som Messias i dette folket, men de lå med meget lav profil. For det var ikke nogen, man snakkede højt om. Husk, hvordan det kristne Europa havde behandlet jøderne fra 1933 til 1945. Der var nogen, også i Israel. Men rundt 1980-tallet, så sker der noget utroligt spændende i det jødiske folk i USA og i Israel. For der rejser en ny generation jøder sig, som bekender troen på Jesus som Messias, og våger at stå åben frem og sige, vi er jøder, og vi bekender Jesus som Messias. Og vi møder kraftig modstand. Der findes en egen antimissionsbevægelse blandt de ortodoxe jøder, i Israel og udenfor Israel, som har som klart mål en eneste ting, at få lukket munden på en hver jøde, som våger at nævne Jesu navn. Og de skyr ingen midler for at stanse disse messianske jøder, som vi kalder dem, Messias, altså Kristus troende jøder. Men undret er, Gud rejser op et frimodigt folk af jøder, som våger at bekende Jesus som sin Messias. Først nogle få, og så flere og flere. I dag snakker man om, at der i Israel findes mere end 100 messianske menigheder. Og at der findes kanskje 10.000 messianske jøder. 10.000, det var en dråbe i havet, i forhold til at der i Israel kanskje bor 7 millioner. Der er ikke mange, men det er mange nok til, at de efterlader sig tydelige spor i det israelske samfund. Avisene interviewer dem, de bliver interviewet på tv, og stadigvæk bliver man mindet om, at disse findes, og disse anti-missions-ortodoxe, de fræser, og de gør, hvad de kan for at hænge ud disse og sige til folk, ikke have med dem at gøre, ikke handle med dem, ikke give dem job, stæng dem ute. Men disse har bevaret frimodigheden og bekender Jesu navn. Og flere kommer og slutter sig til dem. Opdager Jesus som sin Messias. I Israel, i USA, i Tyskland, i Frankrig, i Sør-Afrika, i Australien, overalt hvor jøder findes, så vokser der frem grupper af Messias troende jøder. For min del tror jeg, det er et tegn. Jeg tror, det er et tegn på, at det Paulus skriver her i Romerne 11, det er i færd med at ske. Skulle Gud ikke være mægtig til at putte dem ind igen, de som hører til i træet, når vi som mod naturen blev puttet ind, kunne blive det, skal ikke de blive det. Der er en spændende sag, hvis du ser i kapitel 11, vers 23. Der er en liten betingelsesætning, som er vigtig at få med sig.
Men også de andre skal blive puttet ind, de andre her, det er altså jødene. Men også de andre skal blive puttet ind, der som de ikke holder fast på sin vantro. Her er ingen automatik, det skal du være klar over. Frelse er aldrig automatik. Ingen frelses automatisk. Alle frelses på en måde ved at tage imod Jesus. Der findes bare en frelsesvej. Jesus siger det til disciplene, til de jødiske disciplene. Jeg er vejen, sandheden og livet. Ingen kommer til Faderen uden med mig. Simon Peter siger til det høje råd i Jerusalem, altså det høje råd, jødernes høje råd, deres øverste religiøse og politiske myndighed, frimodig med den hellige ånd, der står, han blev fyldt af den hellige ånd, så siger han, at du kan læse i Apostelgerningerne 4, der er ikke gitt noget andet navn under himlen, hvor vi mennesker kan blive frelst, end Jesu navn. Det Nye Testamente tegner en frelsesvej. Den hedder Jesus fra Nazareth. Hans død og hans opstandelse. Det er jødens frelsesvej. Det er nordmandens frelsesvej. Vil du frelses, så er det den eneste mulighed, du har. Men det vidunderlige er, den frelsesvej står åben for enhver, som vil høre og tage imod, jøde eller ikke jøde. I 2000 år har Gud ladet evangeliet gå ud over, ud over, ud over. I din et skal alle jordens etter velsignes. Og så har velsignelsen nået kloden rundt, så vi i dag ved, at evangeliet forkyndes over hele kloden. Og mennesker bliver frelst over hele kloden. Jesu navn bliver forkyndt. Nå forkyndes det også i Israel. Og jøder tager imod evangeliet. De kender Jesus som sin messias. Og oplever, når de skal vitne om dette, nå er jeg kommet hjem. Nå er jeg helt jøde. For nu har jeg også fundet min messias. Og så tåler de modstanden. Og så tåler de spotten, som falder på dem. Og så våger de altså at bekende Jesu navn under stærk modstand. Interessant. Spændende. Det, som sker i Israel og andre steder i verden, blandt jøder på dette område. Og du og jeg, vi skal følge med og have øjnene åbne, for her sker der en under. Det har været sagt i alle år, at en af de hardeste missionsmarker ved siden af muslimmissionen, det er Israels missionen, det er jødemissionen. For de kristne har behandlet jødene så dårligt, at med al god grund, så er de skeptiske til det, som kommer fra den kristne verden, desværre. Vi har en elendig historie i den sammenhæng. Men så gør altså Gud det under, at han når ind i nogle hjerter. Og så sker det i dag, at jøder forkynder evangeliet for jøder. At man gik ud, og det var det, som skete på 80-tallet, at jøder begyndte at gå ud på gader og stræder og åben proklamere Jesus. Dele ud traktater, dele ud Nye Testamenter, tale med, Jesus, med jøder, med sine medjøder om Jesus, og vise dem, hvordan skriften er opfyldt netop i det Nye Testamente. Og nogen har ladt sig overbevise, og flere skal lade sig overbevise. Men ingen automatik. Og derfor kan du og jeg ikke begynde at regne på, hvornår er Israel frelst. For Paulus siger det, de skal puttes ind der, som de ikke holder fast på sin vantro. Og fortsat ser vi, at mange holder aldeles fast på sin vantro, og ikke vil høre, og ikke vil lade sig overbevise. Men nu er på gang. Og det ser vi i Norges historie. Hvordan Gud var mægtig til at overvinde vikingernes modstand, så evangeliet blev taget imod. Og så vi oplevde, at fra 1796 og udover, knyttet til Hans Nielsen Hauge, så blev der en landsvækkelse, som rørte hele folket, og som skabte en kristen virkelighed i Norge, som er helt utrolig, når du tænker tilbage på den. Jeg er vokst op i Danmark. Jeg lærte tidligt at se til Norge, for i Danmark stod Norge næsten som paradis. For her var der så mange, som bekendte Jesu navn, så mange missionærer, så mange frimodige. Ak, vi oplever, at det har snødt. Ingenting bare ser ud til i denne verden. Og det går op, og det går ned. Men Gud er mægtig til at røre hjertet. Og så sker altså undret, at vækkelsen kommer. Og hvad venter vi på? Vi venter på, at den vækkelsen skal komme blandt jøder over hele verden. At de virkelig skal opdage, hvem Jesus er, og komme tilbage til sin messias, og gribe evangeliet, og opdage, at de kommer virkelig hjem. Jeg satte i Israels missionens landstyre, når man startede bevægelsen Hjælp jødene hjem. På slutten af 80-tallet, når alle de russiske jøder så ud til at omsider få lov at forlade Rusland og drage til Israel, så blev denne bevægelse skabt. Og det er lidt spændende, at en af dem, som var initiativtagerne, det var den daværende generalsekretær i Israels mission, som hed Helge Overflot, han døde desværre alt for tidligt i 1997. Han tog initiativ og kontakt, og så byggede han netværk
med alle Israels organisationer og med det mosaiske trossamfund. Og for første gang i verdenshistorien oplevede man, at jøder og kristne organiserede sig i en fælles organisation til gavn for Israel. Det er veldig spændende. Men hjælp jøderne hjem gjorde en kæmpe job, når det hjalp at repatriere, føre hjem igen jøder og hjælpe dem til hus og arbejde i Israel, og har betydt kolossalt mye. Jeg har prægt en del om dette. Hjælp jøderne helt hjem. Flot at hjælpe dem til landet, og hjælpe dem til nyt liv i landet. Men når er jøden hjemme? Du ved, det hjælper ingenting med land. Det hjælper ingenting med en stærk armé. Det hjælper ingenting med trygge grænser, så længe hjerten er fremmed for Messias. For det betyder, fortsat er Israel ikke frelst. Og det er din og min udfordring i dag, når vi snakker om dette. Hvad vil du gøre for at hjælpe Israel helt hjem? Og kaldet, det er, vær med at bede for dette folk. Vær med at bede om, at Gud vil røre ved deres hjerter, så øjnene åbnes, og så de ser sin Messias. Jeg mødte ham i Jerusalem, tror jeg, i 1988. Han hedder Baruch Maus. Han bygde op en stor messiansk forsamling i udkanten af Tel Aviv, og har betydt veldig mye i det messianske lederskab i Israel. Baruch Maus sagde en gang for nogle år siden, hvad hjælper det, at vi sitter i fædrenes land? Hvad hjælper det, at vi har den stærkeste her i verden? Hvad hjælper det, at vi ytre set klarer os fra blandt folkeslagene, så længe vi ikke er frelst? Det er udfordringen. Og det er du og jeg kaldt på banen. For Paulus tegner et mærkeligt mønster i det Gud gør her i Romerne 11. Han knytter til, har jeg sagt, uden at sige det, det ordet af Jesus, at de første skal blive de sidste, og de sidste skal blive de første. Israel var først. Prøv at læse apostelgerningen og se Paulus' missionsstrategi. Han starter altid i synagogen, og han siger det netop i Romerbrevet. Evangeliet er for jøde først, og så for ikke jøde, for græker. Guds frelsesplan. Frelsen kommer fra jødene. Jødene har første retten til at høre evangeliet. Og Paulus starter altid hos jøden, før han går videre. Jøden var først. Så sa han nej tak til evangeliet og stilte sig utenfor. Og vi fik evangeliet, vi som var sidst. Og vi blev pludselig de første, for nu kom evangeliet til os. Og Paulus siger, bliv ikke håbmodige, for det er bare Guds barmhjertighed. Det skyldes, at jeg har fået evangeliet. Men se Guds nåde og Guds storhed. De første bliver de sidste. De sidste bliver de første. Og så kommer vi på linje. Så står vi fælles og lige for Guds ansigt. Gud lukket alle ind i ulydigheden for at kunne forbarme sig over alle. Du startede med at sige, at du ville synge om Guds nåde. Og så er det, vi snakker om, også nå et utroligt udtryk for Guds utrolige nåde og uendelige nåde. Vi havde ingen ret. Men i Kristi død, så blev vi pludselig lukket ind i frelsens sammenhæng. Efeserne 2:14. Han er vor fred, han som gjorde de to til et. Hvad er det at blive en kristen? Jo, siger Paulus, det er at blive lukket ind i Guds folk, i Guds Israel. Du og jeg bliver jøder, når vi kommer til tro. Ikke etnisk, men åndelig. Vi bliver lukket ind i Guds folk. Også der, skriver han til galaterne, er Abrahams barn. I kraft af løfte ved troen, Galaterne 3:29. Du og jeg bliver Abrahams barn. Vi bliver med ind i Guds husfolk. Der, som var langt borte, er kommet nær til i Kristus. Vi, som var de sidste, er blevet de første af Guds barmhjertighed. Israel, som var de første, stilte sig udenfor. Men de skal ikke blive stående der. Gud skal hente dem ind igen. Han skal frelse dem. Og så bliver de også med ind i det nåde folk, som priser Gud for hans herlighed. Og for den nåde, som er uden grænser. Slik fuldfører Gud sine frelsesplaner, og da kan han afslutte denne verdens løb, og så kan han skabe en ny himmel og en ny jord, og så skal vi få lov at vandre sammen, jøder og hedninger, alle Guds barn med troen, i det nye Jerusalem, og give ham æren. Nåde, at han fandt mig. Nåde, at han vandt mig. Nåde, at han bar mig hjem til sig. Er Gud ikke i stand til at fuldbyrde det, han har sat i gang? Jo, siger apostlen, han er mægtig. Af ham, ved ham, til ham er alle ting. Ham være ære i al evighed. Gud har startet, Gud fuldender. Og derfor, du behøver ikke være bekymret. Han skal nok få Israel frelst. Men du har faktisk en rolle at spille i denne sammenhæng. For Gud trænger dig som sin medarbejder.
Du skal få lov at være med og bede dette folk ind i mødet med sin Messias. Du skal få lov at være med og lægge til rette for, at de får møde evangeliet, slik at Israel også kan gribe sin Messias. Og om sider vide, at det er ikke bare hedningen, han har Messias for, men også os. Israel i Guds frelsesplan er historien om en uendelig nåde og tålmodighed. Om Guds dom, men frem for alt om Guds frelse. Og du og jeg skal få lov at lære af den historie og se undret i vort eget liv. Kære tid, hvor mye han har holdt ud med mig. At han ikke har givet mig op for længe siden. Og iblandt undres jeg på, hvor længe han orker synet af mig. Og så kommer skriften og siger til mig, jeg bliver aldrig træt af dig. Du er elsket. Du er dyrebar i mine øjne. Og så kan jeg bare undres og tilbe. Sammen med alle dem, som har set det samme. Også i Israel. Herre Jesus, vil du i nåde fuldbyrde dine planer frem til din dag. Også med dit gamle ejendomsfolk. Herre, vi beder dig for Israels folk. Vil du i nåde holde det oppe, og her vil du lade dem opleve, at evangeliet når hjertene, og få lov at skabe nyt liv og levende håb. Ikke bare håb om overlevelse så vidt i denne verden, men håb om en evig herlighed sammen med dig. Se, Herre, til jøder overalt, hvor de findes, og her vi beder dig også for muslimer overalt, hvor de findes. Herre, lad evangeliets lys få lov at skinne ind i deres hjerter, så de ser dig som sin frelser og som sin Herre, og griber evangeliet. Og her i det, vi beder for dem, så beder vi for vort eget folk. Lad undret se igen i Norge, at en Hans Nielsen Hauge kan tænde ilden fra landsende til landsende, og folket søge dig. Amen.